vores videodagbog fra 2. verdenskrig-projektet. Ja, den 2. april. Det er vigtigt. Ja. Det er meget vigtigt. Tirsdag den 2. april. Yes. Hvad har vi lavet 2013. i den her uge? Den her dag? Hvad har vi lavet i Den dag? her dag, der har vi... Den her uge. Jeg har haft påskeferie. Johanne, hold nu op. Jeg kan ikke, når Vi de tager er... lige igen. Vi har arbejdet... Optagelse 2. Ja. 1. 2! For helvede, han. Det er anden gang, vi tager. Ej, nu kom nu, fordi vi er ved at frikvarter nu. Vi har frikvarter. Hvad har vi lavet den her uge? Vi har... altså, Vi har den her lavet dag- hjemmesiden. Den her dag... Nej. Nå. Nej, det gjorde vi Vi sidste har, vi har prøvet noget med det der TikTok. Ja. Og læst lidt forskellige ting. Lidt forskellige og ting, så set vi sætter os en ind i video. tingene. Ja. Ja. Hvilke kilder har vi brugt? YouTube, Google. Wikipedia, Vi har ikke fundet sådan, vi gik bare sådan og... TikTok. Hvad mere? Ja. Hvad hedder det der historiefaget.dk? Hvordan er det gået, og har vi nået det, vi skulle? Det er gået helt fint, ja, og vi havde vi- ikke sat vi os har- nogen mål. Nej, så vi har vel noget meget mere end det, vi skulle. Og nu bliver det ikke Ja, noget. og nu er det pinligt. Skal vi... Ja. Vi har historie! Okay, vi går hvordan bare har vi videre. samarbejdet? Ja. Vi har samarbejdet meget godt, og vi gør vi alt har sådan delt det op. Nej, vi har jo. Vi har Ja, men okay. Vi har ikke delt det op. Gider ikke godt tige stille? Nej. Skal vi ikke bare sige, det var det? Jo, Hvad skal vi lave næste næste uge, der skal vi lige... samme. Ja.